Og så, nej, det vi tænkte på, nu filmer du ikke også? Ja. Det vi tænkte på, det var fordi vi har hørt Malene alt for mange gange. Og det er en super fed sang, men at der så kommer en pretty boy, der hedder Mathias Lysgaard, og skal lave en efterligning, det holder overhovedet ikke. Du kan bare sidde sådan noget som Eamon. Fuck you right back. Ja, lige præcis. Totalt pretty boy-agtigt. Ja. Og vi sidder her og drikker The Culture Shakers. And the British Shakers. From the Pimp the Grass. Men inden jeg kan drikke flere Culture Shakers, så bliver jeg bare nødt til at komme ud med et eller andet. Og det jeg kan bare ikke til Pretty Boys. Så derfor har vi tænkt os at lave en sang, og vi kan, altså, det skal siges, vi ved absolut overhovedet ikke, hvad vi laver. Overhovedet. Så hvis det fucker op i det, så tag det med. Men det kan ikke blive dårligere end det, Mathias Lysgaard har lavet. Aldrig. Vel, vi tænker selv på det. Han har stjålet noget. Han har bare lavet teksten om, det er jo ikke så svært. Vi laver et eller andet. Ja, det er godt, okay. Ja, det bliver... Sig hvad hedder, dreng? Sig hvad hedder. Kusserne. Ej. Jakob Weinrich og Anders Ringsted. Ja, tak. Det er det rigtige navn. Vi prøver bare på at lade de der, de var fine nok. Okay. Det skal lige siges, jeg er altså ikke lige så god til at spille på guitar som dig, Mathias. Det skal du bare lige vide. Du er virkelig god til at spille på guitar, det skider jeg på. Seriøst, og jeg kan slet ikke finde ud af det. Jeg spiller. Det eneste jeg kan, det er det her. Det skal du bare vide, og så kan jeg spille. Det er noget helt andet. Ja, fuck det bliver af. Kom. Og det her, det er No Bad Things. Love you. Men vi kan ikke lide Mathias Lysgaard, som laver en sang, som man tror er god. Mathias Lysgaard, du skal vide en ting. Jeg synes du er fed, men jeg synes du er totalt dårlig til at skrive en fucking sang. Mathias Lysgaard er en pretty boy. En pretty boy. En pretty boy. En pretty boy. Mathias, du skal vide, mit hår, det sidder lidt ligesom dit. Med det ene ned til siden. Jeg synes, det er frækt. Men Mathias, du er en pretty boy. Jeg kan ikke gøre for det. For Mathias, du er en pretty boy. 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 Fed tekst op. Pretty boy, pretty boy, pretty boy, pretty boy. Mathias, du er en pretty boy. Malene, du er en snitte. En rigtig snitte. Malene, jeg synes du er fræk. Giv mig en hindbærsnitte. En lille hindbærsnitte. Mathias, du er en pretty boy. Mathias, du er en fucking pretty boy. Pretty boy. Mathias, du er en fucking pretty boy. Mathias, du er en fucking pretty boy. Pretty boy. Det var det. Pisse dårligt.